der er en stønner i røret, det kan jeg høre. Hallo? Ja, hallo? Hallo? Ja, det var mig. Ja, Jeg er klokken. Jeg er så klokkeblomstik stød. Du ved, hvad jeg mener, ikke? Hvordan går det, Else? Hvor ringer vi fra? Ja, jeg ringer hjemmefra, ikke? Nå, Ja, det er jo klart, ikke? Det var sådan set rimelig heldigt. Ja, det var lidt heldigt, fordi nu skal jeg spørge dig, så hvad tager for... jeg på en anden mands telefonregning uden betalet. Du ved, hvad jeg mener, ikke? Ja, jeg ved, hvad du mener. Det var godt. Ja, det var godt. Jeg var også til frisøren i går. Nej, det er da ikke rigtigt. Jo, ved du, hvad han sagde? Nej. Det var rådet tilbage. Fik du da så en pose, eller hvordan gik det med det? Ja, det kan du tro. Så fik jeg håret tilbage. Er du rundt, det var dejligt. Nej, men det hele det kom så af, jeg skulle have sat håret jo. Jeg skulle til min farmors fødselsdag. Hun havde fødselsdag. Ved du, hvor meget hun fyldte? Hej. Hele sofaen. Ja, jeg sidder herhjemme og keder mig lidt, jo. Så tænker jeg lige at ringe til det. Det er også værd. Det er også et frygteligt vejr, jo. Du har så slet ikke været i haven i dag. Nej, jeg skulle Jamen, så har du slet ikke fået luftet kultivatoren, eller... Overhovedet ikke. Riven, eller hvad sådan noget nu hedder. Ingenting har jeg fået luftet, fordi... Jamen, er det rigtigt? Jeg er jo slet ikke planlagt noget i dag, andet. Jeg skulle have været til møde i Hypokonterforeningen i dag, jo. Jamen, det er også... Det blev aflyst på grund af sygdom, du ved. Jamen, jeg har godt hørt om den der forening der, ligesom den forening, der hedder Anonyme Alkoholikere. De holder som regel generalforsamling sammen for at spare lidt på pengene. De er jo temmelig mange medlemmer, men de vil helst ikke betale. Nej, de er nemlig anonyme. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er da. Nej, drenge, det var det, jeg tænkte på jo. Jeg sidder her og stopper på fjernsyn, ikke? Er det ikke disse dage, Tour de France, de starter? Jeg tror, de Jo, det er der mange, der har lagt mærke til. Ja, ikke? Det sker. Sender Radio Øst så direkte, eller hvad? Det kan jeg tro. Det kan jeg tro. Vi er på Vi har Jan G med i feltet. Ingen tvivl om det. Han er Bånd Spidsen. Han har taget en gule fødder på. Nej, men prøv nu at høre, altså, nu kommer jeg lige i tanke om Tour de France og sådan noget. Hør efter. Ja, selvfølgelig. Jamen, Tour de France er det ikke. Ved I, hvad ligheden er mellem Bjarne Ries og Sarah Young? Nej, lækker ben. Den holder ikke. Efter sådan en hård dag på arbejde, ikke, så er de begge ondt i røven og froder i munden, ikke? Hold da i lus. Du er en mærke lille klokkeloppe der. Ja, Det er lige meget, fordi nu snakker vi godt om Bjarne Ries, ikke? Ved I, hvad man kalder Bjarne Ries shorts? Nej. Cykelshorts. Ja, det er også lige meget. Ved I, hvad man kalder Bill Clintons bukser? Nej. US Open. Ja, det er humor. Det kan du tro. Ja, det kan jeg tro. Hvad? Jeg kan tro på, det kan. Du er lille klokkeopst. Kunne du ikke lige lægge op til et stykke musik, når du er igennem? Jo, det kan godt være det. Det må du være god til, da. Ja, hvad er det, da? nu er det jo lørdag aften, jo. Og det er jo... du kender jo godt den der med Wakefield, jo. Wakefield? Ja. Nå ja. Selvfølgelig Saturday Night, ikke? Men den kommer altså her i remix. Kan du ikke lige lægge op til den en gang? Det kan du tro. Tak skal du have. Her lytter du til den sikkert særlige saftige, strandlækre og super sexede Sil, som helt sikkert var millionær, før hun var kønsmoden. Navnet er Jenny Charlotte Carlson, måske bedre kendt som Wakefield, og her fremfører hun et nummer fra dengang, hvor rock det var rock. Har også stået, når man boede i. Ole Olsen var speedway-konge, og din far var højst sandsynlig pigespejder. Nummeret kommer fra kategorien tomme tykke trommer, bass så tyk som tandsmør, der stamper afsted, så du synger i neglerødene. Ganske kort sagt, et beat, der burde koste kortet. Så er du stillasarbejder og tror, du kan komme højt op, så tjek lige tempoet på remixet af Saturday Night.